Klar til at tage ud. Vagt. Hop, ret. I vagt. Sabel. Med rul. Ud. Am. Mark. Min hat. Ja, kom så, Jonas! Løb, Jonas! Nu skal han nok få. Her har de ham. Super godt. Kongelig staldetægt i 1790. Så det er altså den ældste stand, vi har. Og det kan måske passe sammen, at vi har sat den ældste karet bagerst. Vi har også de 2 ældste heste foran karetten, og sørger mig om ikke, vi også har den ældste kusk, eller biløber sæde på toppen, så det passer alt sammen. Men han ser ungdomlig ud, det skal siges, men han er altså den ældste, der er i stand.